Hej Willy. Jeg vil bare sige rigtig stort tillykke med fødselsdagen, og jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kunne være der. Men når vi kommer hjem og her torsdag, så fejrer vi det selvfølgelig, og det bliver super hyggeligt. Og så håber jeg, at du bliver rigtig glad for gaven og den her video. Jeg håber bare, at du får en helt fantastisk dag. Ses. Elsker dig. Hej. Hej Willy, gamle Jas. 9 år, kæmpe stort tillykke herfra. Vi er jo på vej ned og Okahui, og må vi se om vi brækker nogle ben eller noget. Men vi ønsker dig en super fed fødselsdag. Det bliver fantastisk. Du har jo været en god pige, så jeg er sikker på, at solen også skinner hjemme med jer. Kan du nu have en rigtig, rigtig fed dag. Håber, at gaven er noget, du kan bruge. Og pas godt på dig selv. Vi elsker dig rigtig meget, og vi ses snart. Hej hej. Fedt! Søde. Willy. Vi Håber, du får en super svedig dag. Tillykke! Kan vi ikke finde en happy birthday?